ritrinalo, ma... Sta a ritrinalo. Thank you.
frem ud i mig, mand. Du glemmer mig ud. Du må give plads til mig, mand. Du glemmer mig ind i 3-4-5 gange. Man bliver nødt til at give plads til folk på indersiden. Du kan ikke bare trække ud af græsset, jo. Jamen, jeg blev smadret ind i bagfra, så jeg... Min par røg en tur det rundt. Jeg havde mindre at gøre der. Jeg ved bare, at hele mit løb blev udlagt, og jeg havde bare den hurtigste kart på banen. Det gjorde han lige godt.